det der sker, det er, at vi er i gang med at lave en tunnel til selve letbanen. Og så er vi i gang med at lave en tunnel lidt længere nede til fodgængere. Letbanen kommer til at køre under togskinnerne, og den kommer faktisk til at køre under selve motorvejen op til jernbanepladsen og hele vejen op til selve Lyngby station. Og det er her letbanen kommer til at være lige under den herre, han står over ved op på brodækket. Når letbanen laver buen ude ved Buddingevej og kommer ind mod jernbanepladsen, så er der et stoppested her op mod Lyngby station. Og der skal vi have fragtet passagererne op til S-banen, og det foregår via den her fodgængertunnel. Vi er relativt meget, meget tæt på togtrafikken, samtidig med, at vi læner os op af motorvejen, så vi er klemt godt inde. Og som vi kan se nu, så kommer der et S-tog fra Hillerød, som skal ind og standse ved Lyngby station. På den anden side, der har vi motorvejen. Det viser bare, hvor kompleks en plads det er. Det er jo ikke en almindelig byggeplads, fordi vi ligger midt i en station, så vi kommer jo for når vi kommer fra kontoret og skal bevæge os over til byggepladsen, så kommer vi ud mellem de almindelige borgere og hilser på dem, og de spørger, hvad det er, der foregår i nysgerrige, og vi prøver at svare så meget, som vi nu kan. Så det er en lidt atypisk byggeplads, fordi vi den måde, den er placeret.